Lad os gøre det. Okay, vi gør det. Indkassere et mål eller nødbremse? Ej, det bliver nok nødbremse. Pizza med ananas eller pizza uden ananas? Ja, med den er for kriminelt. Restitution på sofaen eller restitution på stranden? Jeg tror faktisk, jeg kommer til at tage sofaen. Podcast eller film? Jeg tager film. Så kan du høre Bondi i lyd, når du er færdig med film. Stå for opvasken eller stå for maden? Stå for opvasken. Okay, props. Rock eller hiphop? Jeg tror, jeg tager hiphop. Græsbane eller hybridbane? Hybrid. Copa Mundial eller Adidas Predator? Predator. Og så den sidste, den ved ikke, den sværeste. Den Taylor Swift eller Tessa? Det er faktisk meget godt lide Tessa, så jeg tror, jeg tager Tessa. Jamen, det er sgu også meget vist. Tak, Jacob. Velkommen til. Ja, tak skal du have.